Vil du have indflydelse på vores natur, miljø, klima og dyrevelfærd? Hej, mit navn er Tue Villebro, og jeg vil gerne være Venstres nye folketingskandidat i Hillerødkredsen. Jeg er en liberal ildsjæl, og jeg har været aktiv på alle niveauer i Venstre, siden jeg som 16-årig meldte mig ind i partiet. Venstre er for mig ikke kun et parti, men en folkelig bevægelse, som jeg gerne vil være med til at forny og videreudvikle. Mine mærkesager tager udgangspunkt i nogle af de emner, som jeg har beskæftiget mig rigtig meget med de seneste år. Det er natur, miljø, klima og dyrevelfærd. Det er forholdene for børnene i vores institutioner, vores skoler og de unges uddannelse. Det er manglen på arbejdskraft. Det er selvstændighedskulturen og vores sammenhængskraft i hele Danmark. Til daglig arbejder jeg som selvstændig praktiserende dyrlæge her i Gribskov. Og så er jeg også byrådsmedlem for Venstre i Gribskov Kommune. Jeg stiller mit kandidatur til rådighed, når Hillerødkredsen den 15. november vælger ny folketingskandidat. Har du lyst til at hjælpe mig med at blive valgt, så har du stadigvæk mulighed for at melde dig ind i Venstre i Gribskov eller Venstre i Hillerød senest den 15. oktober, så er du også stemmeberettiget. Fremadrettet kan du følge mig her på mine sociale medier, på Facebook, Instagram, Twitter og LinkedIn. Vi ses.